Hvis du sætter pris på godt værktøj, vil du også sætte pris på Roccos værktøjskasse Tool Taco. Tool Taco er en stærk og robust værktøjskasse med en unik fleksibilitet. Du kan tilpasse den præcis til dit behov og din arbejdsdag ved hjælp af et gennemtænkt tilbehørsortiment. Se bare her. Toolfixene holder styr på alt det mindre værktøj, og samtidig fungerer de som rumdelere. Del Tool Taco op i mange små rum, eller et stort rum og 2 små. Eller placer toolfixene langs siden, så du har god plads til dit store værktøj. Toolfix kan også placeres på ydersiden i vores Open Pouch, så bevarer du den maksimale plads i hovedrummet. Open Pouch kan også indeholde vores bokser, der sikrer overblik over alle de små ting. Tool Taco er rummelig og overskuelig og giver dig nem adgang til alt dit værktøj. Bærehåndtaget er ergonomisk designet, så du altid kan bære værktøjskassen i fuld ligevægt. De solide gavlkroge gør det muligt at montere en asymmetrisk bæresele, der sikrer, at jo tungere værktøjskassen er, jo bedre ligger den på skulderen. Dermed sparer du din ryg. Tool Taco har en unik fleksibilitet, så du kan tilpasse den til dit behov og din arbejdsdag. Vælg imellem 2 størrelser og anskaf et cover, hvis du vil beskytte dit værktøj mod støv og regn. Roccos Tool Taco. Stærk og fleksibel. Til dig, der sætter pris på godt værktøj.